Endnu en gang tager kunsthistorikeren og kunstdetektiven Peter Kjær os med på et nyt eventyr i Kjærs kunstkalender. Han har fundet et maleri, der kan fortælle os om tiden, om kunstneren og om det helt særlige udtryk, som maleriet har. Og ikke mindst, hvad kan vi bruge det til her og nu? Velkommen til Kunstkalenderen. Nicolai Abildgaard var udover at være udøvende kunstner jo også professor og underviser på Kunstakademiet, og i 2 omgange var han også direktør derinde. Hvem får han præget? Hvem får han inspireret? Det er det, vi kigger på i dag. Abildgaard var professor ved Akademiet i 30 år, så han har mødt en hel del studerende. En af dem er C.F. Høyer, og han var jo meget inspireret af den måde, som Abildgaard malede på. Og det samme kan man sige om en elev som Niels Flindt. Så var der andre, der lod sig inspirere på andre måder. En af dem var Bertel Thorvaldsen. Det her maleri er skabt af Eckersberg, som senere hen er elev af Abildgaard. Og det er meget fint portræt, og i baggrund kan man ane Alexanderfrisen som en af de meget betydningsfulde værker, som Thorvaldsen lavede. Alexanderfrisen var skabt til Pavepaladset i Rom i forbindelse med Napoleons besøg, som aldrig blev til noget. Og den findes altså også i en version i marmor i Danmark, i Alexandersalen. Og lige her bagved, der ligger Abildgaard-salen. Så Abildgaard og Thorvaldsen, de er ret tæt på hinanden stadigvæk. Thorvaldsen prøvede jo igennem med det her værk, Jason med det gyldne skind, hvor Abildgaard i de fleste værker prøver at indskrive en form for samtid i det, så er Thorvaldsen måske mere på jagt efter noget af det, der var. Her er der et brev fra Thorvaldsen til Abildgaard. De holder kontakt med lige ud over studiedagene, og her underskriver han: deres ærbødige og hengivne tjener, B. Thorvaldsen. Der er et par meget markante nordtyske kunstnere, som søger derhen. Den ene er Philipp Otto Runge. Her er det et meget okay selvportræt, han får skabt her. Og han bliver en del af den tyske romantiske periode. Det var eftertragtet at komme på Kunstakademiet i København på det tidspunkt, fordi det var jo anerkendte kunstnere, der var professorer, en Juel, en Wiedewelt, en Nicolai Abildgaard. Og en af dem, der kommer til København, er Caspar David Friedrich, og han bliver jo om nogen den, der skaber en ny romantisk bølge i Tyskland. Her er det Vandrende over Tågehavet. Et fantastisk billede af en person, som måske kigger ud over hele verden. Der er noget, man kan ane. Der er rigtig meget, vi ikke ved. Der er rigtig meget, der ligger i tåge. Så har han også en anden markant elev, og det er Eckersberg, som nogen opfatter som faren til guldalderen. Og det er rigtigt, han får også selv mange elever, som han præger. Det er en anden stil, det er en anden tid. Noget af det, Eckersberg peger på, det er, at kunstneren skal ud i naturen og male, altså friluftsmaleriet, og male så tæt på det, man ser. Det er jo en helt anden skole. Vi er på vej ind i romantikken, nationalromantikken, hvor man peger på landskabet, også på portrætter og genrebilleder, hvor Abildgaard, der er jo altid et ekstra lag. Han var af nogen opfattet som den sidste historiemaler. Så på spørgsmålet om, hvem bliver inspireret af ham, nu kan man blive inspireret på mange forskellige måder. Man kan gøre det samme som inspirationskilden, eller man kan søge sine egne veje. Og der er ingen tvivl om, at det her er også en brydningsperiode. Man kommer fra historiemaleriet over til en nationalromantisk periode, hvor man fokuserer netop på landskabet, på portrætter, på genrebilleder. Og det er en anden ting, det er en mere direkte aflæselig ting, hvor Abildgaard meget arbejder med allegorier, altså at der ligger nogle fortællinger. Det du ser ikke altid den fortælling, som der ligger til baggrund for det. Det er en helt anden genre. Men han var en ener af dansk kunsthistorie, og når man har sådan en som lærer, så tænker jeg, der er altid et eller andet, man kan bruge. Der er aldrig ingenting.